Ja, og det er så Nora, der spiller julemand, og ja. Nisse? Jeg spiller så nisse, og det synes jeg også er rigtig sjovt. Ved du, hvad det er, der sker? Altså, det er noget med at handle om, at, at der er en trold, og en ond julemand, og en god julemand, og nogle nisser. Og nogle elever, der bliver forvandlet til zombier nærmest. Og så, jeg ved ikke rigtigt. Det handler sådan set bare om en trold, der får eleverne til at stå helt stille. Og så prøver nisserne og julemanden at redde det. Okay, der kommer lige det sidste spørgsmål, og det er til Anto. Hvad er det, du spiller i den her nissefilm, og kan du sådan fortælle mig, hvad er trolden og den onde julemand ude på? Altså, den onde trold og julemand er ude på at stoppe julen, fordi at den onde julemand står i skyggen for den gode julemand, fordi at den onde julemand er den gode julemands bror. Og han står altid i skyggen for den store julemand. Det synes jeg ikke er særlig sjovt. Så går han hen til den onde trold, og så prøver de at stoppe julen. Så hvis de ikke får deres vilje, vil det ikke have, at nogen af dem bliver glade. Ja, og det var så til. Det.